Velkommen til tunneldelen. I denne del vil jeg lære en masse fede tunneller, som du kan bruge mod din modstander eller mod dine venner. Når I skal lære at lave tunneller, så er der to ting, I skal være opmærksom på. Den ene, det er timing, og den anden, det er rent faktisk modstanderens ben. Nu ved jeg godt, det lyder sjovt og måske svært, at man skal kigge på modstanderens ben, men det er faktisk rigtig væsentligt, når I skal lære at lave en tunnel. For der er en kæmpe fejl, som folk de laver. Det er, at folk de har tendens til at kigge på for meget på bolden. Det vil sige, når du har bolden nede ved fødderne, så kigger de egentlig bare på bolden, og så tror de kan lave en tunnel. Men rent faktisk, hvis du vil lave en tunnel, så skal du have fokus på modstanderens ben, fordi hvordan skal du få den igennem modstanderens ben, hvis du ikke ved, om de er åbne? Så det du egentlig skal lære, du skal lære bare at kunne skimme bolden. Du skal selvfølgelig stadig kunne se, at du har den nede ved fødderne, men du skal rent faktisk kigge mere på din modstanderens ben. Så lige når du sparker bolden, så skal du faktisk kunne sparke til bolden. Ikke i blinde, du skal selvfølgelig stadig kunne se bolden, når du sparker den igennem, men du skal nærmest kunne lave det i blinde, før du kan være en rigtig tunnelkonge. Hvis jeg skal give jer mit bedste råd til, hvordan du kan lære at lave tunneller, så er det, at du står ude i baghaven selv til at starte med. Det vil sige, at du øver de her bevægelser igen og igen og igen. Du skal simpelthen kunne 100%, før du begynder at prøve det af på dine kammerater eller dine modstandere. Så træn selv derude, og så bagefter kan du gå ud og træne med dine venner, gå ud og spille mod dem, og så prøve de her ting af. Så vil du finde ud af, at det faktisk ikke er så svært, som det rent faktisk ser ud. Hvis du bare går ud og spiller mod dine venner, så bliver det svært, fordi du har ikke teknikken, du har slet ikke øvet det, og så virker det ikke, og så tror du rent faktisk ikke, det virker i sidste ende. Så prøv det af derhjemme, spil i baghaven på fodboldbanen, hvor du nu end vil træne, og så går du ud og øver det af i en kamp eller mod dine venner. En ting I husker på, det er, at jeg er højrefodet, så jeg laver stort set alt sammen med højrefod. Men er du venstrefod, så kan du sagtens gøre det samme. I skal bare spejlvende tingene. Så bare fordi du er venstrefod, betyder ikke, at du ikke kan lave de her ting, jeg laver. For det kan du rent faktisk godt. Det er akkurat det samme. Så få det spejlvendt og få det gjort, så skal du altså nok lære det. Og for ligesom at kunne demonstrere, hvordan de her tunneller rent faktisk virker, så skal jeg selvfølgelig have en modstander på. Og i den forbindelse, der har jeg taget min makker Lasse med, som kommer ind her. En af mine gode trækskutter, han vil simpelthen være modstander her, så I kan se, hvordan de her tunneller de virkelig skal laves, og hvordan de ser ud i en kamp. For hvis jeg bare laver dem ud i luften, så kan det godt se mærkeligt ud, og så kan I selvfølgelig ikke se, hvordan de rent faktisk fungerer. Så er du klar på det? Lad os komme i gang. En af de mest basale ting, når du skal lave en tunnel, det er, at du har timing på plads. Og jeg har rent faktisk en god øvelse til dig, som du kan lave, hvis du vil lære at lave nogle rigtig gode tunneller. Det er måske ikke en, du laver i en fodboldkamp, men det er en rigtig god øvelse til ligesom at blive bedre og finde ud af, hvornår du skal sparke, og du kan holde øje med modstanderens ben, så du ved lige præcis, hvornår du skal sparke den bold igennem benet på modstanderen. Så jeg har en øvelse klar til jer. Min makker Lasse, han kommer gående herover, så skal jeg simpelthen se, om jeg kan sparke den igennem benet på ham, mens han går. Og det her det er altså rigtig god træning, for du skal altså lære at time dit spark, og du skal lære at kigge på hans ben, så du ikke så meget selv fokus på bolden, der ligger hernede. Du skal simpelthen holde øje med hans ben og se, om du kan sparke den igennem. Og når du kan sparke den igennem for den her afstand 10 ud af 10 gange, så kan du altså gå videre med de andre videoer, som kommer senere. Nå, nu vil jeg lige vise jer, hvordan det skal se ud. Lasse, kom gående. Som I kan se på min timing, så er den rimelig suveræn, men det er også fordi, jeg har trænet det her i mange år, så jeg ved lige præcis, hvornår jeg skal sparke. Og der sker ikke noget ved, at I rammer hans ben, og den ryger igennem. Det er sådan set lige meget. Og rammer I hans ben, og den ryger væk, det er også lige meget. Det gælder bare om, at du bliver ved, indtil du finder timing og finder ud af, hvornår du skal sparke. Men det, der godt kan være lidt svært ved den her øvelse, det er rent faktisk at finde ud af, hvornår du skal sparke. Det, jeg kigger efter, det vil sige, hvis Lasse han kommer gående over fra højre side af, jeg kommer ind, så kigger jeg efter hans højre ben. Jeg kigger efter det ben, der er længst væk. Fordi hvis jeg kigger efter det andet ben, så skal jeg til at have den igennem bagfra, og det kan altså godt være lidt svært. Så kig efter det ben, der er længst væk, så han kommer gående med højre benet her. Så lige snart han går ud med højre ben, så skal du også være klar til at sparke. Så det vil sige, at kigge efter hans højre ben, lige når han tager trækket med højre ben, så sparker jeg altså bolden. Og det er altså det, I skal lære. Nå, jamen det var simpelthen min bedste øvelse til at komme i gang med at lave tunneller. Har du først styr på det her, så kan du gå videre til de andre videoer, som jeg har lavet til jer. For hvis du ikke har styr på det her, så har du altså ikke timing, og så kan du ikke gå videre. Så få styr på det, lær det 100%, og så er du altså klar. Og held og lykke med træningen. Jeg tror på dig, og du skal tro på dig selv. For tror du ikke på dig selv, så kommer du altså ikke videre, og så lærer du ikke noget. Det kommer til at tage lang tid at lære. Også bare den her simple øvelse kommer også til at tage lang tid, før du får 100% styr på det. Så kom i gang. Du kan det godt.